Ja, jeg hedder Christian Frost, og jeg er forfatter jo. Jeg skriver simpelthen bøger. Det er faktisk det, jeg laver, og det, jeg lever af. Og det er jo så i krimi-genren. Så jeg er en storyteller, der fortæller røverhistorien. Altså, den første bog, jeg skrev af de tre, det er jo den, der hedder Gud og bare hun sad bagfra. Og lige jeg havde lavet den, så kom der en hen og sagde, hvordan gør du? Hvordan kommer man i gang? Hvordan starter det? Og så sagde jeg, fordi jeg tror muligvis, det er det værste, man kan spørge en forfatter om, fordi vi ved det simpelthen ikke. Men i bund og grund tror jeg, det starter med et sådan et hvad-nu-hvis øjeblik. Så vi har man har en anden idé og siger, hvad nu, hvis man havde et menneske, som ikke havde noget at leve for, som ikke havde nogen glæde, og som var blevet behandlet uretfærdigt, og som havde mistet alt, og som kun ligesom havde den der hævn tilbage. Det var faktisk det eneste, han har tilbage. Og det var sådan en person, jeg lavede. Hvad sker der så? Sådan en, der har intet at miste. Og det var egentlig det startede med. Og så udviklede det sig over derfra med alle mulige skæbner. Så synes jeg, det blev sådan fascinerende at lave alle de her forskellige skæbner, som bevægede sig mellem hinanden og kun lige rørte hinanden gang imellem. Altså det der jo sker rigtig tit, det sker hele tiden, det er jo, at man sådan rammer et eller andet punkt, hvor der er noget, der ikke fungerer. Man kan ikke finde ud af, hvordan man kommer videre, man sidder fast, og det hele er helt forfærdeligt. Så kan man selvfølgelig gå rundt, og man kan gå rundt udenfor, man kan gå en tur i skoven. Jeg kan rigtig godt lide at lave nogle ting, som er praktiske. Og det har jeg også fundet ud af, sådan efter min logik, er forfatter jo en hver kvinde drømmemand. Fordi så går jeg jo i gang med at gøre nogle ting, som for eksempel, så gør jeg rent, så stryger jeg sengetøj, så bærer jeg biscotti, så sytter jeg agurker, pusser jeg vinduer, et eller andet. Jeg skal have et eller andet at lave, som er sådan monotont, og hvor jeg kan se resultatet, det jeg foretager. Og så på et eller andet tidspunkt, i den proces opstår de her idéer. Eller også så får jeg biscotti.